Action. Og action. Og falder jeg over mit telt. Der sker i hvert fald ikke noget action her. Det er der svært ikke gjort. Jo, eneste action sker, det er, når jeg snubler over mit telt. Men nu er det mandag. Og god mandag, god ny uge. Den er 10 minutter i 10. Og jeg faktisk var op der 20 minutter sådan i 9, hvor jeg satte mig ved. Jeg sov godt nok, jeg slog også Netflix til kl. 2 i nat. Så jeg havde sådan regnet med, at jeg kunne komme op, så jeg faktisk ikke sat mit vækkeur til. Men jeg vågnede faktisk der, hvor jeg havde sat mit vækkeur til 8.40. Det var, at jeg bare skulle sætte mit vækkeur til. Fordi jeg har jo hele mit dag, så kan jeg få en time på øjet om eftermiddagen. Lad os bare sætte vækkeur til der, som jeg har besluttet mig for. Men flot vejr uge nu. Det er sådan solskin. Der er stadig iskoldt. Og jeg er sådan ved at lufte ud. Vi kan tage et glas saftevand. Jeg har kigget sådan lidt på nyheder. Danmarks Radio. Jeg har kigget på engelske. Jeg tror, gider jeg heller ikke nu, så har forstået det, vi har den der virusmit, så der er også bruge sine tanker på noget andet noget. Så tror jeg, vil se, at det er en klam gyserfilm, hvis jeg var ved at gå i gang med klokken lidt i 2 i nat, hvor jeg lige ved at gå i gang med en klam gyser. Hvis jeg tænker, så bliver det altså for sent kl. 2 om natten, hvis man starter en ny film 10 minutter i 2 om natten, så klokken er nærmest 4 om morgenen, inden man er færdig. Så bliver det droppet her heldigvis. Jeg synes godt. Men at det er så en ny uge. Men at der sker jo noget godt nu også, gør der. Min produktion kommer i morgen. Men at 95% af de penge, jeg har brugt, skal jo ligge helt godnatbeløb. 8.000 kroner skal jeg ligge. Til en afdragelån, kassekredit, restskat og afdrag til noget telt. Det heldigvis falder, så det mangler kun 2 afdrag på den her. Så det falder heldigvis med til 1. juni falder det 600 kroner, når jeg er færdig. Jeg betaler sidste afdrag til maj måned. Så ellers så kan jeg jo slet ikke gøre det her. Jeg kan undvære 8.000. Så nogle gange har jeg jo ikke engang. Det er også lige op over, jeg kan tage lige ved at lukke her. Der ligger stadig en lille smule sne tilbage. Det forsvinder nok i dag. Men der er stadig koldt døds helt ned til fryspunktet. Yes. Lad os putte noget varme på. Det er nok ikke så meget nødvendigt, fordi solen vil skinne ind på min vindue. Nej, jeg kan jo glæde mig over, at jeg kan betale. Jeg har jo lavet budget. Jeg står så bare med 600 kroner tilbage. Jeg har lavet budget. Det har jeg. Jeg vidste godt, at jeg ikke vil have særlig mange penge til april måned. Derfor har jeg jo så også købt for 550 kroner cola, saftevand og slik og sådan nogle ting. Og der er for 1100 kroner på vej. Det har jeg købt på min kassekredit. Det kommer her i løbet af nogle dage. Men det skal stå i karantæne 5 dage. Jeg har fjernet mit affald og sådan noget, gjorde jeg i går. Det er posten, jeg har tømt, der skal stå 5 dage. Det vil jeg kigge på fredag, det er nok det, kun mest reklamer. Så der kommer til at stå en masse kasser her. Det er også derfor, jeg lige har taget noget ekstra køkkenrulle. Nå, det kan jeg godt. Jeg tænkte på, at det her skab det bliver blokeret. Så kan stå en 5-6 kasser her, så blokerer jeg jo hele det her. Yes, jeg tror jeg har taget, det skal jeg lige huske. Jeg skal lige huske at tage en ekstra køkkenrulle ind. Eller 2, så jeg har i hvert fald til en uge.
Lad os gøre det. Ja, vi har jo køkkenrulle her, men det er ikke dem, jeg bruger af. Nej, så i morgen kommer min pension, det håber jeg, det er klart. Altså stopper min pension, så er jeg færdig, fordi jeg har altså ikke nogen penge, jeg har ikke noget opsparing, jeg har ikke nogen, gemt nogen penge under hovedpuden. Så stopper min pension, så er jeg færdig, fordi så kan jeg altså ikke betale husleje. Så hvis jeg vil tage en ekstra køkkenrulle nu, simpelthen bare for at være på den sikre side. Jamen det er fordi jeg har bestilt 5.000 servietter og 5.000 lommelætter. Det kan fylde nok rigtig meget. Jeg har bestilt 50 pakker servietter og 50 pakker lommelætter. Og hvis det kommer et papkasser, plus det kommer noget, kan der komme 8 papkasser eller sådan noget. Yes, jeg har bestilt 500 af sådan nogle her. 50 pakker med 10 hver, det må være 500. Men det var mega billigt, det kostede kun 5 kroner for 10. Så man er ikke sikkert, at jeg får dem, det vil jeg lige tjekke. Og min e-mail om, når de pakker, får jeg at vide, om jeg kan få det. Nej, det har jeg jo vendt mig til, at mit liv er blevet sådan, desværre. Jeg kan jo ikke noget uden penge, det er rigtigt nok. Man kan godt fisse rundt ude i skoven, man kan godt gå på bibliotek og sådan ting. Men jeg har ikke tænkt mig at gange rundt. Jamen nu skal jeg jo heller. Jeg har ikke tænkt mig at gå rundt 5 år ude i skoven, fordi jeg ingen penge har. Så vil jeg så hellere være hjemme og se Netflix og spille computer eller sådan noget. Men det skal jo heller ikke være sådan. Jeg er også meningen, at jeg skal komme ud af den gældsfælde her. Det kunne jeg, hvis jeg kom igennem det her år her. Men jeg ved ikke, hvordan verden er til nytår. Så det må vi jo finde ud af. Jeg tager en dag i gang, og nu er klokken 5:10. Yes, jeg finder landet på Netflix og Glo. Kan I have en god uge også? Yes, godt.